Jeg er på kunstlinjen, og her der laver vi en masse sjov og fed kunst i alle mulige former. Ja, og vi har utrolig meget frihed til at udtrykke os på alle mulige forskellige måder. Og det er lige meget, hvilken slags kunst du laver, og hvor erfaren du er. Og noget andet, som også er virkelig fedt, det er vores virkelig fede lokaler, som er virkelig rummelige og dejlige. Ja, vi har også et keramikhus, som altid er åbent, og det er kunstlokalet også.